Denne lille videofilm om 1. J's klassens bidrag til klimadagen på Horsens Byskole på Fussingvej er en lille historie i den store historie om klimaprojektet Bæredygtig Udvikling. Hej og velkommen. Lilian, prøv at kigge på, hvad vi laver en video. Den umiddelbare glæde, som stråler ud af eleverne, skyldes, at de er en del af klimadagen på Horsens Byskole 5. september 2019. Den lille fortælling har 1. J som afsæt og omhandler, hvorledes de ældste elever på en folkeskole, 8. U, gennem tillidsskabende understøttelse af en børnehaveklasse, skabte engagement og tillid mellem store og små klasser, og fik sat ord og handling på begrebet klimaskole, en bæredygtig udvikling, set fra et børneperspektiv. Klima, det er jo noget, som på en eller anden måde, vi skal forholde os til, fordi det, der er problemer, det er jo ung, der tænker man ikke så meget over det. Det er meningen for, at klimadagen skal være både sjov og lærerig, for at vi skal huske på, at vi har altså ikke den her planet sådan her for evigt. At vi kan ikke blive ved med at leve på den her måde her, og sådan vandet stiger, og vi fylder havene med plastik. Der er en Amazonas-skov, der brænder lige nu. Og det er jo egentlig bare det, jeg gerne lige vil huske jer på, at vi kan ikke blive ved med at svinge sådan. Og det er jo også i hvert fald den grund til, at jeg tænker mere over klimaet. Men det er jo ikke bare ord, der gør noget. Det er jo handling, der tæller. Og det var derfor, vi besluttede os for at handle og arrangere hele den her dag. Genbrug af byggematerialer. Jeg kan se, at I har været på Skanderborg Festival, nogle af jer, og samlet nogle telte op. Det kan I se på mærkerne her. Det er jo en god måde at genbruge noget på, som er produceret, der kan bruges til noget andet. Rammen om 1. J-klassens bidrag, altså den lille historie, er klimadagen 5. september arrangeret af 8. U, hvor der var mange andre aktiviteter, altså den store historie, som vi her ser glemt fra. Den lille historie er nummer 14 i den store historie på oversigtskortet om klimadagens mange aktiviteter. Nærværende videofilm har primært målet at vise, at selv i en ramme med store elevers mange aktiviteter, er det vigtigt at få startet en udviklingsrejse hos de yngste elever om klimaspørgsmålene. Derfor er videoen vinklet ud for børnehaveklassen, primært med vægt på 1. J's bidrag til klimadagen, hvor ca. 700 elever med afsæt i initiativ og planlægning foretaget af eleverne i klassen 8. U, der efter sommerferien i 2019 blev til 9. U på Horsens Byskole. 9. U genførte 5. september 2019 projektet Bæredygtig opvækst med et perspektiv set fra børne- og ungdomshøjde til ungdomsuddannelser, til kommunen, til byggebranchen med spørgsmålet. Vi interesserer os for klimaet, gør du? Samme tekst set på børnehaveklassens trøjer, hvor teksten er. Jeg tænker på klimaet, gør du? Hvordan kommer en børnehaveklasse til at arbejde med klimaet? Ideen til klimadagen stammer som nævnt fra at 8. U, da de i skoleåret 2018 til foråret 2019 havde et klimaprojekt om byhaver, eller som det også benævnes, urban gardening, samt arbejdet med FN's 17 verdensmål sammen med deres klasselærer Birgitte Timmermann Nielsen. I maj 2019 stod 8. U efter genført projekt om byhaver med en række færdige pallehaver, eller mere klimakorrekt benævnt byhaver, som de besluttede at spørge børnehaveklassen 0-J, om de ville overtage pallehaverne, tilså byhaverne med blomsterfrø og grøntsager og passe som børnehaveklassens egen byhaveprojekt. Som det ses, havde 8. U i deres produktion af pallehaverne satset 100% på, at alt blev lavet af genbrugsmaterialer. 8. U lovede samtidig med, at de gav pallehaverne til børnehaveklassen, at de ville hjælpe med at tilplante pallehaverne.
8. U påtog sig også at søge skolelederen om lov til at opstille pallehaverne nær børnehaveklassen i skolens atriumgård. Vi skal op til vores skoleleder i dag kl. 2, hvor I skal fremlægge jeres projekt om at lave klimadag for hele skolen. Hvad har I planlagt at sige? Hvorfor skulle I gøre det? Vores arrangementer. Det vi kommer til at lave. Ja. Og ideen med, hvorfor vi gør det her. Mens børnehaveklassen 0-J hen over sommerferien 2019 blev det første J og 8. U i skoleåret 2019-2020 blev til 9. U, fik 8. U's oprindelige klimaprojekt to spor. Det ene spor rummede både et internt, mentalt, godt klima på skolen mellem store og små elever, samt begyndende start for børnehaveklassen med projektet Klimaskole – en bæredygtig opvækst. Altså et internt haveprojekt på byskolen, hvor de store hjalp de små med at skabe tillid og samarbejde internt på skolen. Sig mig en ting. Hvordan er det lykkedes her? Der er ikke nogen, der har sparket det i stykker og gjort det? Det var der faktisk også i starten, men så gik vi rundt med 0-0, eller hvad det hedder, dem vi har blandet det med, og så forklarede vi, at det faktisk var ret vigtigt, at, at folk ikke sparkede det ned, fordi vi havde brugt lang tid på at lave det, og lang tid på at plante og alt muligt, og det havde noget ved jøde altså også. Og så til på noget ved jøde at holde øje med, om folk de respekterer det og sådan noget. Og før der blev blandt andet også spillet fodbold op, og sådan noget, det bliver der heller ikke mere. Så. Men det er da, det, at I er i stand til at medvirke til et godt miljø på skolen. Ja. Der bliver i hvert fald taget godt imod det lige nu. Ja. Vi har også sat nogle sædler op rundt hernede, hvor det står, hvad det lærer, vi har lavet. Ja. Og forklarer sådan lidt om, hvad haven egentlig er. Og et andet hovedspor for øvrige elever på byskolen, hvor 9. U udbyggede deres klimaprojekt med byhaver til et stort klimaprojekt med et nyt perspektiv, der rettede sig mod involvering af alle elevers bæredygtige opvækstrejse med sigte på tiden efter folkeskolen, nemlig perspektivet om, hvordan man som elev med interesse for klimaet kunne bane sig en vej fra folkeskolen over ungdomsuddannelserne til et jobmarked inden for byggeri og klimaspørgsmål. Parallelt med at børnehaveklassen, nu første J, høstede grøntsagerne fra byhaverne, genførte 9. U deres kæmpe projekt, Klimadagen 5. september, med hovedtitlen Bæredygtig opvækst for ca. 700 andre af deres øvrige skolekammerater. Første J bidrog som tak for pallehaverne til klimadagen med, at de lavede en klimabod, hvor alle elever, der havde lyst, fik smagsprøver af de kager, som de havde bagt af de grøntsager og frugter, de i august måned 2019 havde høstet fra deres pallehaver. Resten af denne lille videofilm viser efterfølgende glimt fra start af overgivelsen af pallehaverne til første J, hvor 8. U før sommerferien hjalp med at tilplante haverne, videre med glimt fra børnehaveklassens arbejde i vækstperioden af planterne i pallehaverne frem til høsten i august, samt kagebaningen, sluttende med deres bod med smagsprøverne og gaverne til de øvrige skoleelever. Trøjerne første J-bar med teksten "Jeg tænker på klimaet, gør du?" blev således et flot bidrag til klimaspørgsmål set fra børnes perspektiv. Mens fotograferne holdt sommerferie, holdt lærere og børn liv i haverne og kunne høste frugterne sidst i august. Kun få rester hang tilbage i urban gardening haverne, da fotograferne dukkede op igen. Der var stor rift om smagsprøverne. Med de mange elever, der gerne ville smage, måtte der rationeren til, for at flest mulige kunne få del i smagsprøverne. Nogen, der skal pinde? Nej! Okay, jeg finder.
I må godt få det. Nå, jeg godt finde fast, du! Det, de har lavet ud fra Pallehaven, det er, at vi har taget krydderierne ud fra. Så har vi lavet det almindelig salt, og det har vi blendet, og så har vi varmet det i ovnen. Og så kan man lave små smagsprøver af kryddersalt med forskellige krydderier. Det har faktisk været meget nemt uden at lave kryddersalt, for det er krydderierne. De blender sammen noget salt ind i en ovn og varme time, og så er de sådan til lidt sådan her. Det er ufærdeligt nemt at lave noget af. Altså. Og så fordi de kommer i ovnen, så bliver de jo varmebehandlet. Og lidt mere, det var ikke ret meget. Og alt det der med bakterier, det varmebehandlet. Trods kraftige regnbyer ind imellem holdt båden stand. Og 9. U kunne slutte med uddeling af pokaler i de konkurrencer, der var undervejs. Klimadagen blev en god dag, som viste, at store elever kan understøtte et godt skolemiljø ved at hjælpe en børnehaveklasse, eller rettere første klasse. Parallelt hermed evnede de også at fastholde fokus på, at en bæredygtig udvikling kan og bør startes allerede i folkeskolen, og at der herfra let kan etableres bro til ungdomsuddannelserne med veje til et jobmarked med klima som levevej. Lykke, jeg er projektudvikler på Videnscenteret, som er en del af et projekt under Undervisningsministeriet. Vi holder til ude på Lønmark ude på Vejlevej. Hvordan har det været at have besøg af 7. klasse her? Det har været spændende, fordi vi sådan har haft muligheden for måske at sætte nogle frø i forhold til de overvejelser, de gør omkring, hvad de nu vil med deres fremtid. Med reference til lignelsen om de betroede talenter, beviste Klimadagen, at ind i et klimaprojekt, som rettede sig mod verden uden for skole, kan også de mindste elever bidrage. Første Jods projekt beviste, at de kunne forvalte tilliden med ansvaret for byhaverne, og at de udleverede talenter, eller rettere plantefrø, med rentes rente gav flerfoldigt udbytte retur til planlæggerne af Klimadagen med Første Jods forvaltning af de udleverede frøtalenter.